Hvad så allesammen? Velkommen til Kraus FIFA, velkommen til en lille hurtig infovideo, jeg vil lave her. Jeg har altså ikke lavet sådan, hvad kan man sige, en infovideo, hvor jeg bare sådan sidder rent og snakker med jer i rigtig, rigtig lang tid. Så nu tænkte jeg, det vil jeg skulle lige gøre. Så som I kan se i titlen, så har jeg altså vundet 2.000 kroner på odds, eller det er teknisk set kun 1.900 kroner, men same same. Og mere info om det, det kommer lige om lidt. Der er lige hurtigt et par få ting, jeg vil gå igennem, før vi når dertil. Jeg vil først starte med at sige tusind tak for al jeres support, jeg har fået på de nye serier, jeg begyndte at lave her på det seneste. Det er virkelig, virkelig fedt at se, at I nyder det, jeg laver. Og det er altså virkelig fedt for mig også bare at kunne lave en helvedes masse videoer, som jeg ved, I kommer til at nyde. Jeg har altså pt. En del serier kørende, og egentlig så tænkte jeg nu her, at meningen var sådan lidt at høre i jeres mening. Hvad synes I om nogle af de serier, jeg kørende? Er der nogen af serierne, I synes, jeg ikke oplever nok af? Er der nogen af serierne, I sådan rigtig, rigtig godt kan lide, som jeg skal lave mere af? Er der nogen af serierne, I måske tænker, der ikke er så fantastisk fede, noget jeg måske skal lave mindre af, noget jeg helt skal stoppe? Bare skriv alle jeres meninger, I har om alle serierne nede i kommentarerne, og så skal jeg nok læse alle kommentarerne igennem, trust me. Og bare være helt ærlig, jeg vil selvfølgelig gerne høre, hvad I synes om det også. Så ja, bare fyre en masse ting. Jeg vil dog lige sige, nu vi er inde på emnet serier. For jer, der har set mig helt tilbage til FIFA 14, I vil nok genkende den her serie, og I vil nok komme til at elske mig for det her. Jeg starter altså min serie Ugens Hjerneskud op igen. Tak, tak, mange tak, mange tak, jeg ved det godt. Mange tak, mange tak. For jer, der slet ikke ved, hvad det er, så kommer der altså lige et link op på skærmen her, og der er også et link ned i beskrivelsen. Så kan I prøve at se nogle af videoerne, hvis I har lyst. Men egentlig bare for at forklare det kort, så går det ud på, at jeg køber den spiller på ugens hold med mest i shooting. Det vil sige, hvis jeg skulle lave en episode i serien nu om den her uges ugens hold, så skulle det altså være med Leonardo. Det er så godt, at jeg åbner 3 guldpakker, og ud af de 3 guldpakker, så finder jeg én spiller, som jeg vil bruge på holdet sammen med Leonardo. Og efter det, så går det bare ud på fra min side af at bygge det fedeste hold, jeg kan rundt omkring det. Så går jeg ind og spiller en kamp med holdet, og giver mine hurtige sådan, tanker omkring holdet. Og det var altså en af mine mest succesfulde serier tilbage i FIFA 14, så det er derfor, jeg tænker, at det kunne være rigtig, rigtig sjovt at lave igen, fordi der var også rigtig, rigtig mange af jer, der nød at se den. Så ja, vi starter fra måske næste uge af. Jeg skal lige prøve at se på det. Måske kommer der en med det her uges Team of the Week med Leonardo, eller så bliver det i hvert fald i næste uge, det lover jeg. Og så er vi altså kommet til det. Mit odds, 1900 kroner, som jeg vandt. Hvordan skete det? For jer, der venner med mig på Facebook, I har sikkert nok allerede set det. Det jeg gjorde, det var helt tilbage i starten af EM, helt, altså før EM overhovedet var startet, der bettede jeg 100 kroner på, at Portugal ville vinde hele EM. Og det gjorde de. Det var altså til odds 19, hvilket vil sige, at jeg fik de 100 kroner 19 gange igen, hvilket selvfølgelig vil give 1900 kroner. Så hvorfor sidder jeg og fortæller jer det her? Hvis jeg skal være helt ærlig, så er det bare fordi, jeg synes, det er fucking fedt, at jeg forudsagde, at Portugal vil vinde EM. Men egentlig også fordi, at de penge, jeg vandt, nogle af dem kan jo bruges til at købe FIFA-point. Og de FIFA-point kan bruges til at lave footdraft eller pack-opening, som jeg kan lave videoer med. Derfor tænkte jeg alligevel sige det til jer nu, så I ved, at I kan forvente, at der kommer en helvedes masse pack-openings og footdraft på et tidspunkt. Så det håber jeg altså rigtig, rigtig, rigtig meget, I ser frem til. Så vil jeg også lige nævne en anden rigtig, rigtig, rigtig fed ting. Jeg har altså oprettet mig en Snapchat. Jeg havde godt nok en Snapchat i vejen, men den er selvfølgelig privat. Derfor har jeg nu lavet den her nye her, som I kan tilføje, hvor jeg så kommer til at sende snaps ind på min story næsten hver eneste dag, hvor I kan se, hver gang jeg er ved at uploade en ny video, hvis jeg redigerer en ny video og sådan. Det er sådan lidt en måde for mig at kunne komme i kontakt med jer, mine subs på, uden at det bliver sådan alt for personligt med Facebook eller Skype og sådan noget der selvfølgelig. Og det er en måde for jer at følge med i, hvad der rent faktisk sker. Hvis I tilføjer mig på Snapchat, har I også mulighed for at sende mig alle jeres snaps. Så hvis I for eksempel bare har lyst til at vise mig, hvad jeg render rundt og laver, eller måske har lyst til at fortælle mig, hey Kraus, du laver faktisk rigtig fede videoer, så skal I være velkomne til det. Og please for fuck's sake, ikke send dick pics. Og hvis I gør, så screenshot jeg det, og sælger det på nettet for penge. Nej, men helt seriøst. Lå mig lige holde det ordentligt, tak. Så ja, min Snapchat den kommer til at stå på skærmen lige her. I kan tilføje den lige nu med det samme, jeg accepterer alle. Og min Snapchat kommer også til at stå fremover nede i min videobeskrivelse på alle mine videoer. Jeg håber altså, at jeg kommer til at se rigtig, rigtig mange af jer derinde. Udover det, så har jeg faktisk en Facebook-side. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der ved det overhovedet. Men der er en Facebook-side også, som der er link til nede i beskrivelsen på alle mine videoer også. I må meget, meget gerne gå ind og like den, fordi hver eneste gang, jeg uploader en ny video, så lægger jeg link på min Facebook-side. Så det er en måde for jer altid at vide, hvornår der kommer en ny video fra min side af. Jeg mangler altså kun, jeg tror det er 40 likes for at være på de 1000 likes, så lad os se, om vi kan nå at ramme det i dag. Og sidst men ikke mindst, så vil jeg altså bare lige tage tiden til at takke alle sammen af jer. Alle mine subs, alle jer der liker mine videoer, ser mine videoer dagligt, alle jer der altid kommenterer mine videoer og fortæller mig, at det er nogle gode videoer, jeg laver. Jeg mener det virkelig 100%. Tusind tak. Det betyder, I ved slet ikke, hvor meget det betyder for mig, at jeg kan spille FIFA, upload det, og så ved jeg endda, at der er nogen af jer, der sidder rundt omkring i verden, og bare sidder og nyder det, jeg laver. Det synes jeg virkelig, altså virkelig, er så fedt. Og det skal I have kæmpe tak for.
alle jer, der så mig den gang i FIFA 14, der stadig ser mig den dag i dag. Og også alle jer nye, der er kommet til. Tusind tak for al jeres støtte. Jeg mener det virkelig. Og yes, udover det, så har jeg da ikke rigtig andet at sige, at tusind tak endnu en gang, fordi I så med alle sammen. Husk som altid at like videoen, hvis I nyder den. I ved, hvor meget det betyder for mig. Selvfølgelig husk altid at gå ned og subscribe, så I vil se mere. Og vi ses.